altså også en rigtig, rigtig god variation i de her søløvers hverdag. Søløver er jo så gode til at træne, at man jo altså ser dem rigtig mange steder i både cirkusser og også i det private arbejdsliv. Det er sådan, at man for eksempel bruger søløver når man ligger rør ude på store havdyr, så kan man altså træne søløver til at hjælpe dykkere. Og det er altså fordi, at søløven er et utroligt nysgerrig dyr. Sådan der. Sådan der. Og så er det jo altså også sådan, at lad os lige prøve at se, hvad det er for en øvelse. Det er luften, der skal ses. Prøv at se, søløven forstår det ikke. Og det var også den forkerte luffe. Der var det den rigtige luffe. Og træneren kan altså ikke gøre andet end at være tålmodig, indtil at søløven har forstået, hvad det er, hun vil, og så kan hun belønne den for det rigtige adfærd. Så var det den anden luffe. Og se, hun tager godt hårdt fat i den, for at være sikker på, at dyrlægen han kan få lov at mærke efter, om knogler og den slags er intakte. Så gælder det altså om, at hun har trænet, at der bliver taget fat. Så skal den bare sidde stille og vente på den næste kommando, og det gjorde den også lige så fint, så vi får også noget at spise for. Så kommer vi til boldøvelsen. Det tror jeg altså desværre kun er i cirkus. Det er sådan, at den her øvelse er altså ikke noget er ikke for underholdningsværdi. Det er den også. Det ser også sjovt ud. Men